Boom ud af første kist. Hvad siger I så, drenge? Jeg tror på det. Det er godt. Boom ud af anden kiste. Jeg løg. Hvad er det virkelig med skrald? Der er ikke en shotgun. Jeg tror ikke de andre har noget våben. Jamen. Du kan ikke blokere den ikke, så bare lidt klar. 5, 4. Er der huller ned? Der er ikke huller ned. Oh my god. Jeg løb ind af hoveddøren, og så løb jeg hele vejen op, og der er ikke noget våben. Han tager en pickaxe fight op mod en bus, hvad fanden har han gang i? Ej, han er noget big på mig. Oh my god, der er noget loadout ellers. Det er så sad, I sgu. En perfekte glider jeg er på den her gang. Den er rød. Har du Star Wars glideren på, eller hvad er du på? Nej, det er sådan en kinesisk nytårsting, tror jeg faktisk. Nå, sådan en paraply. Ja, den er sådan cirka 1000 år gammel. Åh, oh, 50-50, my mate. Ja, blyer kan altid bruges. De fylder ikke så meget. Jeg fik en sniper. What the fuck? Hvorfor er det en sniper, jeg har fået en kiste, når jeg vinder en 50-50? Altså, what? Au, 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 au. Så lige må være der. Så er der ikke noget våben herinde. What the fuck? Og så jeg engang vil kille ham der, der nakker dig. Oh my god. Han gjorde lige sit kill. Hvis jeg ikke nu skubber ham der bag mig lige om lidt, så græder jeg. Sigtigt. Er det ham med A-score? Ja. Han død? Jeg kan lige nok ham, fordi han er irriteret. Hans venner kommer nok efter dig. Men... ind i busken, ja, A-score! Hans venner kommer. Mate. De regner aldrig den her ud. Jeg pikker ikke ham. Dagen er ikke pikker ikke ham. Og det er den review. Jeg pikker ikke ham. En der sidder lige herinde for res. Det er dårligt. Det er det. Der er flere. Jeg kommer ind til Saki, når jeg følger efter ham derinde. Hvad fuck? Nice. Ja, det er lækkert det der. Ja, yeah. Jeg har en del med den der granat launch. Ud og svømme med, så vi kan komme ind i zonen. Ja, jeg tror vi er nødt til. Go, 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 go. Den ene bærer en teammate. Laser ham. En der er knocked. Odon Bubo. Ja, jeg tror vi er fucked her. Hovlig, jeg har jeg. Nej, hej. Jo, 114 fra. Åh, de har kommet på begge sider af. Jeg fik oh my god, this game is frustrating. Jeg vil sådan væk. 100 fra ham igen. Ja, i dag, det er en tilbage. Den anden er død i stormen. Som I skulle have nakket, åbenbart. Ja, ja. Oh, 100 oh, damage, oh, dø, oh, mate! Oj, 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 oj. Hvordan? Oh my god. Hvorfor er alle folk også... altså, det var hele serveren, der var samlet der nærmest jo. Der er to oppe i luften, der er 40 HP. De er ikke tilfreds. Nok den ene. Den anden er ramt 30. Nå, han står her. What the f***? Han er nok. Han må jeg ikke se. Han må jeg ikke se. Oh, kom ind med et lysvær. Så kom ind. En mere, siger du? Okay, jo tak. Wow, to HP. Jamen, det var under juletræet begge to. Så. Nu er du ved at vise på. Hvad sandt er det? Kan godt stoppe alle om det der. Åh. Han får en lov til det. En der er herinde. Hvad fanden lov? Hvad er det? Nå, vi er en snemand! Åh, oh, sneaky oh. Bitch. Så smart. Jeg er en snemand, og... ui, jeg har ikke været skud. Han lover om der på dig. Nok. Prøv at løbe. Okay. Nå, vi er en eller anden ramt. Hvor er der her? Han er dead, du. Vel nice. Det er dumme sig. Jeg synes, de her raketter der, de driller lidt nu. Jeg tror ikke, det er the way, det her. Drille. Jeg tror, vi skal gå herfra. Jeg tror, vi skal gå herfra. Amen. Kimi. Ja, det er sgu da også voldstyle. Nu tager jeg damage. Ej, nej, nej, kørs. Ja, men det er jo mega style. I don't like this. Vi har en bandage, ikke nogen. Nå, okay. Oh my god, den er soft. Ja, det er flot. Ej, sgu han lige kommer der med bandage godt. Det er ingen lidt endnu. Jeg skyder bare lidt. Oh ja, yeah, de kommer til at hæde os her. Okay, der er en, der bare er langt frem. Ja, han er fint. Han er ikke noget skjold. Han snakker tilbage. En nok ud en derovre. Skaldet en på 45 hvide. Der var en løbende op mod jer. Og banden også en der. Ja. Ja, vi skal lige... en er ramt 22 hvide, 60 hvide henpå, jeg kan ikke magte, men i den breakbox der.
Hvor fanden er jeg skudt fra? Hvad sådan der? Lad være med at læse min team på mig. Åh, kan du ikke forvåre dig også? Jeg ved ikke, jeg bliver skaldet. Jeg får øjen på zone, tror jeg, mens fiskarler eller jeg ved ikke. Der er en, der er 1 HP hernede. Du er død, mate. Du kan lige så godt bare give op. Han giver ikke op. Giv nu op, mate. Han er død. Godt givet op. Åh, til en under mig. Under en big bomb. Ej, jeg kan godt have en tag ham. Åh, der er ikke skudt for mig. Gaben, der kommer ud af zonen med 2 buer. Uuuuh, se Big Bow Boy. Her kommer jeg. Kom her og få nogle minis, så. Thank you. Oj, jeg... Fisko, du skal bruge din bandagegun. Jeg er jo ligesom blevet tør for skuddet. Prøv at dække ham, jeg ved ikke, hvor han blev skudt fra. Nej, jeg er jo en sniper over sydøst, tror jeg. Hvad sanden, Isko, så kravler du din lille svinhund. Og de to. Den ene ramte 115. Ja, kornet er sådan lidt i vejen, så at se. Ui, han må være det sådan noget mit skud. Og reboot. Han sniper, der ramte 115 hen sydvest. Åh, okay, han gør sådan noget. Fresh bats her, Isko. Den ved bålet er stadig ved bålet. Den ene ramte 115. Okay. Isko, der er en med fuld i der. Hvis du vil have den med, det er ikke noget du behøver. Hvad bliver der egentlig? Den er som skabt til bare at sidde i en bus. Ja. Ej. Han løber jo hen syd, hvis I kan spray ham. En ramt, en knocked. Der. På brick ramt, men jeg ved ikke hvor mange de er. First one. Den ene. Nej. Den anden er død. Det og en har ramt 115 op øst. Det er en rigtig dårlig væg, det der. Jeg vil godt bare se, hvad det her. This is my bush. Hvor er der en busk her? Åh, oh, okay, den er nok bedre. Åh, en busk. Han har set mig gå ind dog. Så gør det, så peak. Du vil gerne. Nice, hvordan rammer det skud ikke? Nice. Kom ind til dig op. Ja. Der kommer 2 der op. First one. Okay, first one. Nice. Han lavede en boombo. Oh, ja, ja. 115 bomben er knocked. First one. Åh, oh, de havde også. Det her. Jeg tror jeg også. Peek igen, mate. Ej, kom over. Okay, min Jeg tror, skyder efter mig. Ja, der er alligevel lidt travel time på den bue her. Den skyder ikke instant. Nej. Oh. Op, slap af med den der. Sidder den inde. Jeg sidder oppe i det trætårn her. Peek, please. Ui, der var en lige. Peek me, baby. Oh, han er nede. Ja, han har ramt 105 den. Han er selvfølgelig ramt 115. Han er dobbelt buvæggen. Ja, tæt. Vældig nice. Så ramte vi lidt med buen. Endnu et våben, der er godt at sidde med i marken. Det er faktisk de bedste. Kæft, det er OP. Okay. Jeg ramte hvid. 2 gange hvid. Der er en til. En til hvid. Hav. Hvordan er han ikke? En nok. Den anden er ramt hvid igen. Død. Nice. Jeg har ikke flere shotgun skud. Jeg har kun skud i min farmers. Jeg har ikke rigtig nogen shotgun skud her. Nej, jeg har ikke nogen shotgun skud. Der er shot. Hvor sidder den sidst? Jeg har Christine min jogging skud. Om jeg har jeg. Jeg tror også han er i marken. Han sidder her. Oh fuck, jeg fik et shot. Shock. Han død. Der var en fik fake hit mark af mig, du elsker at se. De kommer tæt på os, dem bagved. Der er også nogle, jeg tror vi er meget omringet. Vi er kratte dem op, hænderne op. Oh shit. Det er ikke det der. Ja, der er to, der holder i bunden her. Der er en lige herinde i min box. Den ene er 1 HP dernede, gør det nok. Jeg skal lige op. Og så er der anden zoom op nu. Okay. Fik den der bug. Jeg tror, man får at tage min væg. En på mig. Ja, det er også her. 2 nede på mig. Og en oppe også. Ja. Jeg har ikke nogen mat. Jeg er ude af mat. Det er 0 mat. Repeater. Ja, yeah. Det er også helt hold. Ja. Det er i hvert fald 3 mennesker. Zero. De vil gerne op til mig det mere. Du er helt derovre. Ja, jeg prøver at få noget loot her. Jeg fik mat. Nice. Jeg kan kæmpe. Og jeg må stå over nord. En der er snipe. Nice.
En der er 1 HP hernede. Knocked. Der er en mere. Nej, han er død. Nice. Nej, det var han død, det var han død. Okay. Jeg er død i zonen. Nej. Oh. Jo. Oh fuck. Okay. Det var han også her. Så. This is scuffed. This is so scuffed. Er du raw here? Nej. Okay, spørger du min væg. Du ser lidt tavligt. Så I kender ikke min historie. Nej, det gør de ikke rigtigt. Åh, de er grenade. Nej. Det er lige, det er en dag for tidlig, kønne. Ja, det er det. Den ene har snappet 105 op. Okay. Den ene er knocked. Big nej, flicker. Vi skal derop. Det er vi nødt til, ja. Jeg var ikke nok. Men ja. Let's go. Oh my god, jeg skaller. Oj. Oh ja, lad os spille på de andre. Lad os gøre det. Lad os få dem til at få en dårlig dag. Ja, det er faktisk fint mig. Alt hvad der ikke kunne over os, det er faktisk T-pass. Ja. Jeg ved ikke om de ændrer net 3 vejen, tror jeg. Jeg er heller ikke en træng. Jeg er en. Jo, der er en dødstorm. Jeg tror kun der er de 3 under os. Ja. Yeah. En på at droppe ned. Helt andet, han er hvid. Stod om til før. Nej! Hvad sagde den der kønne? Var det et... Det er det, jeg vil kalde uheldigt, at der troede jeg faktisk ikke ud over kanten. Det gjorde jeg ikke. Der er sigt, jeg deciderede lige ned. Det er det, jeg vil kalde big uheld. Prøv at spleef, men jeg tror, vi er connected. Ellers så kan ikke lige spille. En nok. Jeg ramte to. En, oh, jeg fik også en ved at spleef. Den ene er nok. Ja. Kan du få en vinkel? Nej. Trade dem! Oh, jeg har ham her. Jeg er førstet. Nice. Ja, 8 HP. Ja, nice! Den anden. Og den tredje. Dead! Ja, kønne! Det er skoft! Big skoft! Holy shit! Og ingen boo til mig, men boo til dig og kæmpe win for den tid af. Og boom boom mig selv kommer tilbage. Ej, det oh my god. Åh, boost fight. Jeg vandt boost fighten. Don't touch me. Du. Jeg har simpelthen lysfærd herovre. Oh. Oh, der er flere buske. Come on. Oh, jeg vinder ikke boost fight nummer 2, Anders Gjolder med. Come on. Go right, right. Der kommer flere. Pumped. Ah, han har 30 HP, han har 10 HP. Var han heldig. Han har ramt. Han har ramt meget. Han har 1 HP, så han gør det ved mig. Ja, det er lidt. Han kommer lige spray, lige her, Isbjørn. Han har 1 HP. Lige her, i sko. Han er ikke en skid 1 HP. Der er to. Du har ham, jeg skadet. Fuck, ham er du så har 3 HP. Ja, du har ham, jeg skadet. Jeg er fuldstændig dinget med en burst. Han havde 100 HP, ham der. Jamen, der var to med samme skin, det kan jeg jo ikke vide. Det er bare sådan en information, kønne han kommer med mega sent, fordi han havde hold. Ja. Jeg så det først der dengang, fordi I skulle have ramt ham, så må han må der have været 2. Det er faktisk lykkeligt sagt. Der er lidt sådan lige det er sådan, jeg lige kan regne ud, at der lige er en mere så. Hvorfor er det, jeg spækker nogen, der ikke gider at risse ham der? Spækker jeg også en, der bare løber rundt med sin teammate? Nej. Nå. Jeg ser ham også. Så lagde han ned igen. Jamen han prøver, han bruger greefoldet ham der. Der var en der sad og ristede ham til at starte, men så stoppede han med at riste sammen ham der og løber bare væk med ham. Ja, det er faktisk ikke sikkert, at jeg vinder den 50-50, ja, der er virkelig mange mennesker, jeg har ikke det bedste derop. Jeg tror ikke det er en 50-50 længere, der er så mange mennesker. Nej. Hvem er det, jeg prøver at nare, selvfølgelig vinder jeg den 50-50 her. Fing boombo! Jo. En knocked. 100 damage. Nej, han har match nok til 1-1. Det er trist. Hop ned i vandet, hvis det går galt. Hvor du fik ham. Kan du levere med det der, bitch? I kill you. Ja, men du dropper ham ikke, så kom igen, mate. Nej, det er faktisk rigtigt. Han skaldede mig med en burst.
Ja, han killer dig lidt. Der er du lige rigtig i stedet, ja. Oh, knocked! Nice. Firsted! Nej. Jeg har til gengæld flere shotgun-skud. Det er vildt. Har du shotgun-skud, Kønne? Nej, jeg er elendig. Oh, der er en bubo mere. Oh. Getting in. Jeg er ikke skudt den her. Ramt om. Jeg ramte. Han nok. Jeg skal lige have en skud. Det... Først sammen. Bare kom ud i skud, så ja. Så får jeg noget en shotgun. Jo, det gør han. Stop det der, not today, lige præcis du. Ah, han er ikke tilfreds med at bygge mig op for mere. Ja, det er VM i træls type, vi er ude i her. Ja, det er meget tæt på i hvert fald. Åh, ja, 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 ja. Der er ingen, han rører bare noget. Det er kratting med træls, det der. Det er det nemlig. Jeg ramte tre. What? Med det samme. Nå, ja, jeg kan høre bandage ting dernede. Og oh, en der lige fik force på mig inden fra midten af, det kan du godt lige se. Det er akavet der. Ja, jeg fik en, to. Ja, jeg hoppede ind i en boks, tre mennesker og satte en trap. Det var måske ikke the play. Men ja, det er ikke en god. Ja, men det var også sjovt. Hvor mange sagde du, der var derinde? De er døde. Er det en som døde? Nej, der er ikke mere. Okay, det. Han er givet cirka 100 skjold. Og han er helt nede på den. Nej, der er også juletræ. Juletræet står bare og danser. Han er stramt. Der er en lige ved dig. Bag dig eller sådan noget. Han lysvær, lysvær, og så bare i hovedet på ham. Og der er en oppe også. Han er der. Ja, ja, ja. Ja, der. Og der er en trap. I skal den trap. Der er en trap. Ui. Ja. Det er god blæster der. Det var smukt dodge, det der. Overhovedet ikke meningen sikkert, men det fungerer. Det var overhovedet ikke meningen. Oh my god, han har intet at være med, men jeg bliver spiset. Jeg tror, jeg er død. Oh, oh my god, jeg var lige ved at komme ned. Ja, det er helt holdet. Ja. Oh. Jamen. Nej. Kast mig hovedet på dem. Jeg sneaker op på dem. En ramte 115 oppe i træet. Og der bygger der. En ved Taco også. En skaldet her. Gå lige mellem benene. Er det en boombomb? Please. En der kommer ind til dig. Oj, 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 Donnie for helvede da. Ja, der er en til. Det er nice. Jeg har to mere. Jeg synes, jeg har lavet. Oh my god, jeg blev laser. Okay, jeg har et HP. Oh, du blev også nede overfra. Han er skadet, han er knocked. Nice. En tilbage over dig. Peak, bitch. Han er et, han er skaldet. Jeg kan stoppe, okay, jeg har stoppet. Hvad fanden sker der her? Hvad fanden sker der? Han er død. Det var ikke lige... Jeg har brug for shotgun skud. Ja. Er han alene? Nej, der er en, der skyder med en boombo op for solen af øst. Galaxy skin. Han har ramt ud af ham der. Han har sådan en snit ting om den. Ja, han nok. Nej, han den anden han har ramt. Nice. Okay, what? Oh. Okay. Nå, der kommer nogen med sådan en pew-pew-pew-pew-gun. Don't speak for me. I speak for mig. Nej. Oh my god. Røger der en ned i solen? Stop med det der. Fuck. Der er 2 meter kommet ud fra solen af jern. Den ene er ramt. Der kommer en efter dig, jeg pinger ham bare helt vejen. Løber han ind? Han går over og looter ind dem. Han går og looter ind, så hvis du lige går bare, han kigger mod dig. Han er bag dig. Jeg er ikke nogen mand. Jeg prøver at placere mig på vejen over mod der, hvor du skal her. Han gik noget rest alligevel. Nej, det var derfor, når jeg dør, så kan han tage kortet. Nå, det er rent. Isco, han har 400 mats. Har du flopper stadig? Nej, det har ikke. Nej. Bandage op. Men bandage er godt. Yep. Så prøv lige for Riz. Ej, okay. du dør på grund af det, ja. Ej, det er jeg dybt træt af, det der. Drenge. Drengene. Boysene, baby Jesus. Nice. Sniped. Han er over. Lige kom. Så var langt ned. En mere. Lige ved siden af kunne. Der. En oppe også. Han ramte 115 oppe. Big pump ham der. Han big pump. Nu skal der være med dig. Han healer ham oppe.
Ja, der er en her, der gør mig lidt. Der er en over med mig derovre. Der er en død i stormen. Edit, mate, du vil gerne. Også en ned. Lige siden af dig, sgu. Okay. Nok. Fuck. Kommer lige en mandag. Wow, travlig. Først er der. Nå, en mandag. Okay, han syd. Jeg er sat fast i et træ, og så kommer en ind i hovedet på mig. Oh my god. Like det er Big Baby Jesus. Selvfølgelig er det Big Baby Jesus. Det var ham. Det var Big Dick. Big Baby big Jesus. Big Baby Jesus, du er dernede. Ikke Big Dick. Det er sådan, ikke har fået en. Nej. Der var to ting, jeg ikke måtte få. Den ene var en RPG, den anden det er ret med sådan en granatlauncher. Masser af masser gengæld. Oh, det er jo lidt ikke reloadet der. Mate. Open up. Man vidste han gerne ville. Jop. Oi. Oi. Controller gamer. Oi ja. Er lige hex. Der du bliver rapportet. Nå men jeg lige jeg reporte mig selv for en sikkerheds skyld. Ja. Jeg kan ikke reporte dig. En rejse. Jeg kan godt reporte ham. Vi nåede lige at være med kort, og så sad jeg fast i træ. Du havde altså ikke det.